det drejer sig om livsforsikring og pensionsordninger, er Codan deres stærke samarbejdspartner. Få en personlig og professionel rådgivning. Ring på telefonen 33 3 x 55 eller slå op på tekst-tv side 195 og få mere information om fordelene ved at være kunde i Codan. Hallo! Sig mig, hører du overhovedet efter? Du sidder bare og kigger ud i luften, som om alting ragede dig. Når vi er sammen med andre, så er der ikke grænser for, hvor udadvendt og charmerende du er. Så er der ingen problemer med at være til stede. Du gider i hvert fald ikke at snakke om de ting, der interesserer mig. Du ved godt, hvad jeg mener. Ha! Peter Møller og min bare! Hvis jeg ikke vidste, at du var så doven, så ville jeg tro, du havde en anden. Det er sådan for en god aften. Men det har du måske også. Alcatel, når du ikke vil lægge øre til hvad som helst. Alcatel HC 500 koster lige nu 1 krone hos Fredgaard og Superradio, når du samtidig bliver kunde hos Sonofon. Denne jul har du 3 nye muligheder for at skabe den rigtige stemning med Disney. Bravo! Min underlig tale, sir! Med Pocahontas, Karl-Hals, Tornerose og Toy Story. Imponerende byggefang! For nu, inden jul, findes de alle 3 på video. Det er jo penge lige ud af lommen. Kan du tage en samtale på toret? Til en ny verden. Open Sesame. 2 filmkanaler med film og underholdning døgnet rundt. Så når du vil se tv, findes der altid noget, som er værd at se. That's impressive! Velkommen til TV1000. Julerejse. Vi er på vej til dig, julemand. Vulkanetur, fuld fart. Bamses julerejse på CD og MC. Fås overalt. Nu er det slut med besværlige bleskift, hvor tapen ikke holder. For nu er alle Pampers, også Baby Dry Plus, fået burebånd, der lukker igen og igen, selv når der er kommet creme på. Kun Pampers har burebånd. Pampers får gladere bleskift. Gud, jædel! And a very merry Christmas to you, sir. Fröhliche Weihnachten. Y'all have a merry Christmas here. Nu sænker Teledanmark priserne med 60% på alle udlandssamtaler over 10 minutter indtil den 2. januar. Tryk stjerne 121 stjerne og spar 60% på julesnakken til udlandet. Merry Christmas, Santa Claus, from Little Thomas in Aalborg. Thank you. And a Merry Christmas to you, my friend. Din Interflora-butik leverer over næsten hele verden for 55 kroner. Og i Danmark for kun 40. Danmarks julegave. Tryk stjerne 121 stjerne, så sparer du 60% på alle dine udlandssamtaler over 10 minutter indtil den 2. januar.
If I told you there was a chance you could be healed, what do you think that would be worth? A man died on my table, and I don't have the faintest idea why. What would you risk? They're gonna kill us! What would you do? Hugh Grant, Gene Hackman. You're not God. You'd better think about that. Extreme Measures. Et klassisk eventyr. Good evening, man mountain. Good evening. Splendid. Get rid of that monster! We must execute him. Med tæt danser. How many times do I have to tell you? They were all giants. Even the dwarf was a giant. Gullivers fantastiske rejser. Juledag 2030. It's absolutely essential we reach Cairo as quickly as possible.